Her har du taget hul på en video om lungecancer, på latin cancer pulmonis. Lungecancer er en kræftform, som opstår, når celler i lungevævet bliver underartet. Typisk et sted i bronkietræet, altså luftrørets forgreninger ud i lungerne. I de fleste tilfælde skyldes lungecancer rygning. Man kan også få kræft i lungehinden, altså det bindevævslag, som lungerne er svøbt i, men det er et emne for sig, og det vil jeg ikke komme mere ind på her. Lungecancer er en hyppig kræftform i Danmark, og desværre også en kræftform med ret høj dødelighed. Heldigvis har behandlingen af lungecancer forbedret sig markant de seneste år, og for de fleste patienter er der gode behandlingsmuligheder, som er livsforlængende, og ja, i nogle tilfælde kan de faktisk også helbrede sygdommen. I videoen kommer du til at lære om en stribe fagbegreber, blandt andet proto-onkogener og tumorsuppressorgener, ikke småcellet lungecancer og småcellet lungecancer, hemoptyse, vena cava superior syndrom, lungeinfiltrat, TNM-klassifikation, kemo- og stråleterapi, målrettet behandling og immunterapi. Det er alt sammen vigtigt at få styr på, især for dig, som skal arbejde i sundhedsvæsenet, hvor du i flere sammenhænge kan møde patienter med lungekræft. Det første emne, jeg nu vil fortælle om, er forekomst, det vil sige, hvor mange patienter taler vi egentlig om. Lungecancer er den tredje hyppigste kræftform i Danmark for både kvinder og mænd, med over 2.000 nye tilfælde hvert år, for hvert køn, vel at mærke. Størstedelen af tilfældene opstår hos mennesker over 60 år, og for mange år siden var det oftest mænd, der blev ramt af lungecancer. Men siden 1980'erne har forekomsten blandt mænd faktisk været faldende, mens forekomsten blandt kvinder først inden for de seneste 10 år ser ud til at have toppet. På den måde er der nu nået et niveau, hvor der er cirka lige mange tilfælde blandt kvinder og mænd. Det kan du for eksempel se her i tabellen, som viser, hvordan forekomsten af de hyppigste kræftformer så ud i 2016. Lidt senere i videoen kan du lære om de to hovedtyper af lungecancer. Og det er ikke småcellet lungecancer og småcellet lungecancer. Lige nu, hvor det handler om forekomst, skal du bare skrive dig bag øret, at ikke småcellet lungecancer er den hyppigste form for lungecancer, og den udgør ca. 85% af alle nye tilfælde. De sidste 15% er så småcellet lungecancer. Selvom tallene fortæller deres egen alvorlige historie om, at lungecancer er en hyppigt forekommende kræftsygdom, er det selvfølgelig nødvendigt at forstå, hvad lungecancer mere præcist går ud på, og hvordan man hjælper patienterne. Så nu går jeg videre med de patofysiologiske mekanismer, som er årsag til sygdommen, og som er styrende for, hvordan lungecancer typisk udvikler sig.